Buongiorno, Luciano Pedersen, multimediekunstner. Jeg har lavet filmen Bag Mafians lukkede døre. Nyd den, det er kærlighedsdrama. Og hvordan skal jeg få sagt til min kone, at jeg elsker min svigerfar? Don, svigerfar? Mario! Vi må fortælle min datter, at vi elsker hinanden os to. Ja, men jeg ved det godt. Jeg er nødt til at se det i aften. Vi gør det. Jeg gør det, Don. Jeg gør det. Jeg gør det. Don, min elskende. Jeg har altid haft en stor kærlighed for Don. Han er så stor og stærk, og han er mucho dejlig, eh? Mwah, Donny. Jeg elsker bare Mario, min svigersøn. Det startede, da Maria viste mig Mario, og det var bare kærlighed ved første blik. Sådan havde han det også. Det var bare fantastisk. Vi blev bare forelskede i hinanden. Maria, der er noget, vi bliver nødt til at fortælle dig. Mig og din far er forelsket i hinanden. Hvad er det, I siger til mig? Hvor skal vi? Jeg gør det ikke! Mario, jeg har længes efter denne dag så længe. Nu kan vi endelig være alene, min elskede Donny. Donny, min elskede. Hvad er det?